Det er faktisk noget med i morgen. Nej. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg til Malaga i Spanien, og bagefter det, så flyver mig og min familie til Barcelona. Så jeg vil bare lave en stor vlog med hele min ferie. Så jeg starter nu. Nu skal vi teste det, som vi har. Vi har en masse forskellige nudler, ikke? Og du har valgt en, som vi skal prøve at tage. Prøv at vise den til kameraet. Jeg vil hellere have den her. Så nu skal vi prøve de her pinke popcorn. Nå. Er den god? Ej, det smager godt. Jelly! De her jelly. Vi starter med jordbær, skal vi ikke det? Jo. Nej, nu skal vi til den her. Må jeg ikke til den? Nej, vi tager den her nu. Du må gerne tage nogen bagefter. Okay. Ja, jordbær bedst. Jeg åbner nu. Så gør sådan her med din ske. Det er salat og kød. Så lige nu er vi simpelthen på McDonald's. Så vi har lige fået isen her, og nu skal vi smage. Det er ikke udspottet. Jeg vil gerne se her. Er det din kaffe? Ja. Søg det næste. Og det smager godt. Ja. Det smager sådan, er den samme is i sådan en McFlurry, men den smager bare lidt mere vanilje, lidt mere kraftigt. Prøv at se, jeg Ja, lidt mere kraftigt af vanilje. Så det her udenfor. fra 1 til 10 vil jeg sige 8 ud af 10. Jeg vil bestille den ret tit i Danmark, vil jeg sige. Malu, hun har smagt den der. Den ser god ud. Så den god. Så undskyld, fordi det larmer lidt, men nu skal vi smage på de her Takis chips. Jeg vil købe noget meget, så nogle lemon. Okay, vi tager den på samtidig. Helt sådan smeltet. Nu er det varmt nu, jo, mand. Ja. Ja, man godt nok lummer, eller hvad? Og du sidder i solen nu. Ja, det er endnu varmt. Ej, det er stærkt. Rundt op til skuden. Ej, det er virkelig stærkt. Jeg sige, der er der I næste klip, der er jeg nede i vandet, så her kommer det.
så er der lige en film. Hvorfor er det hvide rum der i? Så vi skal vandre op på siden af et bjerg, så det bliver spændende. Så nu er vi lige blevet færdige med at gå turen, og det er rimelig vildt på samtidig med, at det var sjovt. Og hende, der er guiden, hun er rimelig god til sådan at forklare, hvor vi var, og hvad der var sket der, hvor vi var i gamle dage. Nu sidder vi på restauranten, og jeg har sådan en jordbærdrink uden, uden alkohol. Og noget spaghetti carbonara. Og det smager virkelig godt. Så det er det, vi har fået at spise. Okay, så vi skal tage ud til en klatrepark, eller sådan, hvor man kan lave nogle baner. Okay, så vi har fået noget af maden nu. Vi har fået... Hvad fik du noget ordentligt ved? Helt bord fyldt. Så fik vi spist, og klokken den er 23:34. Nej. Det er den ikke. Og klokken den er 22:34, så jeg er lidt træt, så jeg kunne godt tænke mig at komme op og sove. Så ja, vi er på vej op til lejligheden nu. Okay, så lige nu der er vi i Barcelona. Det har vi været i en uge. Men jeg har været så dum at slette alle de ting, som jeg har filmet og taget billeder af. Men lige nu er vi ved en kirke, som der hedder La Sagrada Familia, og den har vi allerede været ved en gang. Det er en kirke, de har været i gang med at bygge på rigtig længe, og de er stadigvæk i gang med at bygge på den. Og den skulle være færdig i 2026, tror jeg. Så lige nu skal vi er på vej ind i kirken, og så lige nu er vi udenpå, så vi skal lige stille os i kø, så at vi kan komme ind i kirken. Så ja.